Forestil dig, at du bor i Paris, året 1896, og du er inviteret med til noget, du har hørt om, men aldrig set. Du går fra de varme, lyse gader ind i et køligt, mørkt teater. Der er en hvid skærm, der pludselig eksploderer i et lyshav, og du ser nu igennem et vindue, der tydeligvis åbenbarer et alternativt univers. Du er med til en af de allerførste filmscreeninger i verden, og det er skræmmende. Verdens første film var virkelig en sand gyser. Det var en sekvens på ganske få sekunder af et damplokomotiv, der stille og roligt tøffer til perron. Ifølge historiebøgerne blev folk så bange for at blive kørt ned, at de fløj op af deres sæder og løb skrigende ud af salen. Jeg ved, hvad du tænker. Det er snart 130 år siden, og folk anede ikke, at det de så, blot var en række af billeder afspillet i tempo lige tilpas så hurtigt, at hjernen opfattede det som bevægelse. Hvorfor er det overhovedet relevant i dag? Og nu er det, at det bliver virkelig interessant. Hvad må der ske, når et menneske for eksempelvis ser en gyserfilm i dag? Optagelser af mennesker i en biograf, der ser en gyser, viser, at de sidder og hopper i sædet, bider sig i hånden og gemmer hovedet blandt popcornene. Men hvorfor? Disse mennesker er ikke idioter. Det er ikke første gang, de ser en film. De ved, at hverken blodet eller hårkranserne er ægte. Så hvor kommer de her stærke reaktioner fra? Neurovidenskabelige studier af hjerner på fiktion kan give os et fingerpeg. Hvis du sætter en person ind i en fMRI-maskine, det står for funktionel magnetisk resonans billeddannelse. Mens hjernen ser en film, vil du opdage noget interessant. De centre, der lyser op i hjernen, er ikke reaktionsmønstre hos en tilskuer. Det er faktisk de selv samme områder, der lyser op, hvis testpersonen selv personligt befandt sig i en lignende situation. Når vi altså ser The Rock vred på skærmen, så ser vores hjerner også vrede ud, og når det elskende par må skilles for evigt, lyser hjernen op som en forladt teenager med kærestesorger. Altså, vi ved jo, at det bare er fiktion, men det stopper altså ikke de ubevidste dele af hjernen fra at behandle det som ægte. Det er derfor, at publikum, der ser en gyserfilm, vrider sig i deres stole. Det er derfor, vores hjerter hamrer afsted, når helten i en historie er i problemer. Historier slår kraftfuldt en krog i vores menneskelige opmærksomhed, fordi at på et hjerneniveau, så det, der sker i en historie, det sker for os og ikke bare for dem. Der sker også en række kemiske reaktioner i vores hjerner, som vi er totalt modstandsløse overfor, og dem skal vi se nærmere på i den næste lektion. Så skynd dig og hop videre, og så ses vi lige om lidt.